Jeg vil gerne vise, hvordan man kan arbejde med at øge energiniveauet, øge arousal-niveauet, for hvis du føler dig træt, lidt tung, ikke har så meget energi, så kan man vække kroppen ved massage med en bold også. Og det kan også gøres i stolesiddende. Her igen, så er det hurtige bevægelser, det er sådan arytmiske. Vi kan trille op og ned og bevæge os. Og så igen, så bevæger vi os opad, fordi vi vil gerne være lette og luftige og friske i energien. Så vi bevæger os lidt opad, helt opad her. Og selvom vi kommer nedad på benene, så er det opad energien, ligesom i trykket ligesom bliver lagt, så vi vækker. Man kan også køre op på hovedet. Er det okay at gøre det? Ja. Det er en fin del lige at spørge først, og så kan vi sige Vi kan lige vække lidt rundt her. Og de hurtige arytmiske bevægelser igen. De er alle sammen med til at vække kroppen og øge energiniveauet.